Den nye HDR-funktion i Lightroom CC er utrolig nem at bruge, men måske heller ikke helt så avanceret, som man kunne have gået og drømt om. For at lave et HDR, og her har jeg så tre billeder fra Edinburgh, som jeg har taget, så vælger jeg de tre billeder, sådan der ved at holde kontrol nede, så højreklikker jeg, vælger Photo Merge, HDR, og så kommer denne her dialogboks frem, hvor den altså lige nu er i færd med at lave et preview. Det er noget, som kræver rigtig, rigtig meget computerkraft, så det tager lige lidt tid. Men som vi allerede kan se her, så er mængden af forskellige ting, jeg kan indstille, meget, meget lidt. Jeg kan basalt set sætte den på autotone, det vil sige, at den selv indstiller HDR'en. Og så kan jeg få den til at fjerne ghosting, altså hvis der er nogle personer, der bevæger sig i billedet eller sådan noget i den stil. Og her har vi så det færdige HDR-billede, så jeg kan nu sige Merge. Sådan der. Og så kan vi se, at det dukker op der. Hvis vi sammenligner de tre tidligere med den nye, så kan vi godt se, at der er en lille smule mere definition. Det gode ved det her er, at det stadigvæk er en DNG. Det vil sige, at jeg stadig har den fulde bitdybde, og jeg kan stadigvæk gå ind i Develop og for eksempel skrue lidt ned på eksponeringen. Og så åbne lidt mere op i skyggerne, sådan der. Jeg kan gå ind og sætte mit hvidpunkt, sådan der. Jeg kan gå ind og sætte det sorte punkt der. Og på den måde kan jeg få et rimelig godt resultat. Det her er ikke en afløsning for Photomatix eller HDR Pro, eller hvad de alle sammen hedder. Men hvis man gerne vil lave nogle realistisk udseende HDR-billeder, hvor man får en højere grad af åbenhed i skyggerne, og man får mere definition i højlysene, så er det absolut en mulighed.